I 4 programmer har DR Dokumentar sat sig for at sammenligne eleverne fra en dansk 9. klasse med eleverne fra en tilsvarende 9. klasse i Kina. Vi vil undersøge, hvordan de bliver undervist, hvem de er og hvad de kan. Hvad er 50% af 200? 40, tror jeg. Det er 50. Nej, 100. Hvor mange stavelser er der i ordet skole? Skole 5. Hvor står solen op? Vest. Hvad hedder hovedstaden i Frankrig? Det ved jeg ikke. Det, at man ikke har de boglige kompetencer, der skal til, er en katastrofe. Vi uddanner ikke klodshænd til storebrødre, der bare har en masse viden, men som ikke kan bruge den viden, de har. Tilhører Helle Thorning-Schmidt rød eller blå blok? Blå. Hvor ligger Åben Rå? Det ved jeg ikke. Ligger det i Aarhus og omegn? Nå, skulle jeg have tårne. Det er rød. Undskyld. Folkeskolen er et fundament i udviklingen af det danske demokrati. Den er utrolig kærlig, men den er altså også en kende slap. Vi giver de 2 klasser de helt samme test i læsning, matematik og engelsk, men vi tester dem også i, hvor kreative de er og hvor godt de samarbejder. Jeg kan ikke rigtig forstå, at der kan være så stor forskel alligevel mellem 2 lande. Kan de danske elever løse en kinesisk afgangsprøve i matematik? Kineser er sindssyge, mand. Hvad er det for opgaver, det så ingeniører laver om? Og kan de kinesiske elever arbejde i grupper? Jeg tror i virkeligheden, det er her, vi skal vinde i den internationale konkurrence. I dette program tester vi de 2 klasser i engelsk. Spørgsmålet er, om folkeskolen har rustet de danske elever godt nok til konkurrencen om fremtidens arbejdspladser. Altså, jeg har sådan kineserne overtager verden på et tidspunkt. Vi er i Harbin i det nordøstlige Kina. Klokken er 6:30. Lili er lige stået op. Foran hende venter 12 timers skoledag. Lili går i klasse 13 på skole nummer 69 i Harbin. Hendes forældre er veluddannet og bor i et velhavende kvarter 20 minutters kørsel fra skolen. Med bare Lille. Cook, Lille. Lili har ingen pligter i hjemmet. Til hverdag går tiden med skole og lektier, og selvom hun kun er 14 år, har hun en længere arbejdsdag end sine forældre. Her is the most busy person in our family. So we do every other things for her. Thomas bor med sine forældre i Holme ved Aarhus. Han går i 9. sæt på Holme skole. Han har 2 storebrødre, som er flyttet hjemmefra. Det er vigtigt for hans forældre, at han klarer sig godt i skolen. Men de lægger vægt på, at der skal være plads til andet i hans liv. Hvordan kommer du i skole i dag? Jeg tror, jeg går eller cykler. Jamen, han kunne godt have måske fulgt med på en skole, der stillede endnu skrappere faglige krav, og, jamen, som de kinesiske skoler for eksempel, hvor man studerer det boglige meget længere, men så ville han jo miste noget andet. Han havde nok aldrig fået rigtig lært at spille guitar og klaver og så videre, hvis han havde gået i en meget mere stræbsom skole. Og det er jo også en del af det hele menneske, så... Jeg synes, der stod en masse i lektieplanen, lige så. Ja, det går der også. Jeg lavede også en masse i år. Der er en kristendomsfremlæggelse til på, torsdag, når jeg er færdig med. Hvilke ambitioner har I for ham? At han får et godt liv. Et sjovt liv. At lave nogle ting, han godt kan lide. Og om det er med musik eller ej, det ved jeg ikke. Det behøver det ikke nødvendigvis være. Men det vigtigste er, at han har det godt. Om han bliver en eller andet fint eller han mindre fint, det er fuldstændig ligegyldigt. Lily get her about 6. Kina er en nation af enebørn. Man har ikke offentlige pensionsordninger, og mange forældre er afhængige af, at barnet kan forsørge dem, når de bliver ældre. Derfor investerer de i barnets uddannelse, og det øger forventningerne til resultatet. 30 years ago, I was a student. Every afternoon, I can play outside. Only 5 or 4 o'clock, we go to school.
So I got a master degree. But she can get doctor degree, I think. High education, go. I de 3 forrige programmer har vi sammenlignet elevernes skoledag, disciplinen i klasserne og lærernes autoritet. Og Stefan, jeg skal lige høre, hvad du laver. Jeg skal til noter. Og nu bliver jeg rigtig træt af, at I kommer så sent her igen. I det 4. og sidste program ser vi på forældrenes ansvar og den voksende kritik i Kina af det store pres, eleverne udsættes for. How much time do you have for yourself during the day? 有1个小时左右吧。 Niels Egelund er professor i specialpædagogik ved Aarhus Universitet. Han har de senere år besøgt kinesiske skoler. Der er en voldsom forskel i det pres, en dansk og en kinesisk skoleelev oplever. En kinesisk skoleelev vil opleve et pres fra sig selv. Fordi jeg ved, at hvis jeg skal have et godt liv, så bliver jeg nødt til at hænge på og performe, og måske gå til ekstraundervisning og stort set ikke have noget af det, vi i Danmark kalder fritid. Desuden ligger presset der også fra forældrene. Forventningspresset ligger der fra lærerne. Det gør det ikke i Danmark. I nær samme grad. Så skal vi til i gang. Inden vi tester eleverne i engelsk, skal vi se på engelskundervisningen i de 2 klasser. Så er vi alle sammen. 9. sæt har engelsk med Jan Risvig, som har været deres engelsklærer siden 8. klasse. I dag skal klassen have engelskafleveringer tilbage. Stefan, vi gør det, at om et øjeblik, når I får jeres stil tilbage, så skal I i gang med nogle spørgsmål. Og mens I sidder og arbejder med det, så kommer jeg rundt, og så får I jeres karakter. Okay? Du har fået 7, 7, 12. Yes! Top 10, 12. Sara, du har fået 10, 10, 10. Olivia, du har fået 10, 12, 12. Hvorfor bliver det vigtigt at være god til engelsk i fremtiden? Engelsk er blevet lingua franca, ikke? Altså, det er jo det sprog, der går igen alle steder i verden. På de fleste læreanstalter, der læser man jo tekster på engelsk, så det er jo sådan noget, man skal kunne, næsten uanset hvad man laver. Vi fik 12 indlæg. Og så fik 7, 7, 10. Det er godt lavet. I det mindste 12, 7, 7, 12. Hvis jeg kommer til at bo i et andet land, eller sådan bare flytte, så engelsk, det bliver jo nok det sprog, man kommer mest til at snakke med andre personer. Og hvis man, nu kunne jeg godt tænke mig at blive musiker, ikke? Det kunne være meget nice. Så er det nok også engelsk, man snakker, hvis man nu bliver internationalt kendt. Chancerne er små, det ved jeg godt, men man kan godt drømme. What are the strong points of the film, do you think? Probably the cultural differences between the Indian girls and the English girls. Der er stor forskel på undervisningen i Danmark og Kina. I Danmark er der fokus på, at eleverne kan føre en samtale på engelsk, og derfor får talt sproget i timerne. I think they saw Jessica's white boy in the street. Det er derfor, det er vigtigt, når de sidder og arbejder. Jeg går hele tiden rundt til dem og siger, speak English now. Fordi det er vigtigt, at de får brugt deres engelsk. Ellers lærer de det ikke. Jamen, det handler om, hvem der er bedst. Ikke om, hvad der er bedst. Nej, jeg sidder ikke om, hvem der er bedst. Hvad vi gerne vil se. David, English, please. Morning, students. I Kina er samtale ikke det vigtigste. Her går timen med oplæsning fra bogen og gentagelser i kor. Generosity. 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 Karul. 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 Well-act. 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 I was just about to say that the Indians maybe are more strict than the English parents. They're more like, no, my daughter is not going to do that, and my kid is going to do that. Eleverne i 9. sæt er generelt gode til engelsk. Selvom deres sprog ikke altid er grammatisk korrekt, er de fleste af eleverne ikke bange for at sige noget. What is a fiancé? Like the time from the husband, the man proposed, and to you get married, your fiancé.
I Kina er det til gengæld en udfordring for eleverne, at engelsk er et andet skriftsprog end det kinesiske. Do you know Harry Potter? Yes. Do you like him? Yes. And so we can say Harry Potter is a wizard. De kinesiske elever er heller ikke vant til at høre engelsk i deres hverdag, for eksempel på tv. De fleste af eleverne har svært ved at udtrykke sig på engelsk. The wizard make them touch everything into stone. Yes, it's right. Okay. Der er altså markant forskel på undervisning i de to klasser. Spørgsmålet er, hvordan de klarer sig, når vi tester dem i engelsk. I samarbejde med landets førende eksperter har vi indtil nu testet eleverne i læsning, matematik, kreativitet og samarbejde. Vent. Klasse 13 i Harbin var bedst i alle færdigheder, så det er sidste chance, hvis 9. sæt skal vinde over dem i en test. Eleverne får både en lytte-, læse- og sprogbrugstest fra en dansk afgangsprøve. Vi har fået hjælp til at lave prøven af Rita Mogensen, som er Undervisningsministeriets fagkonsulent i engelsk. Vi tog udgangspunkt i afgangsprøven maj 2011, og så valgte vi en lytteøvelse eller en lyttetest, som var en cirka 4 minutter, og som bliver spillet 2 gange, og der er en multiple choice opgave, hvor eleverne så krydser de rigtige svar af. Section 1. Grand Uncle Henry. Read the questions for section 1. Eleverne skal først have den engelske lytteøvelse. Mens de lytter, skal de afkrydse de rigtige svar. Lytteøvelsen varer 4 minutter og afspilles for eleverne 2 gange. Haven experienced the Battle of Somme in 1916, and about 60,000 people perished in that battle. Jeg ved, at danske elever de er som regel gode til at lytte og forstå. Og derfor så forventer jeg, at der vil de score højere, der vil det klare sig bedre end de kinesiske elever. Jeg tror, vi er sådan genetisk bedre til det. Altså, jeg tror, at vi klarer den her test egentlig ret godt, altså generelt ret godt. Men jeg ved ikke, hvordan kinesen klarer det. Det ved jeg ikke. Det kunne være begge. Jeg tror, vi vinder. Jeg tror, vi er bedre end dem til engelsk. På en måde så har jeg en eller anden følelse med, at det er kineserne, der vinder. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Jeg tror bare, det bliver mere begavet end os. Hvor står solen op? Øst, vest, nord eller syd? Øst. Øst. 东边。东方。东方。Jeg tror, den står op i øst. Jeg siger sangen i hvert fald. 东边。 Vest. Vest. Står op i øst. 东方。 Solen står op i øst og ned i vest. Teamen er startet. Stefan, David, Martin, Adam. Setup'et i forhold til engelsk, det er jo foregår på den måde, at vi som altid, vi skal tale engelsk. Vi tager det på dansk nu, men altså, vi skal virkelig bestræbe os på her i 9. klasse, kun at tale engelsk. Så meget engelsk som muligt. 9. sæt afslutter snart deres sidste år i folkeskolen. Engelsk er et af de fag, de skal til eksamen i. Jan Risvig skal forberede eleverne til afgangsprøven. Det er mundtlig, fordi I skal til en mundtlig prøve. Og den her mundtlige prøve, Stefan, den er obligatorisk. Og det betyder, at det er en prøve, I alle sammen skal op i. Folkeskolen handler vel meget om at forsøge at give børn fra forskellige vilkår, samme mulighed for at blive til noget, for at lære noget. Og der er jo, al forskning peger på, uanset hvordan man nu vender og drejer den, så er der en ting, der hedder kulturel kapital. Altså, det er ikke de samme ting, børnene kommer møder med i skolen. Og det, der er allermest betydende for hvordan barnet klarer sig akademisk, altså fagligt i skolen, jamen det har noget med, hvordan det er derhjemme.
So let's get started. First up is for you guys to start reading pages 5, 6, and 7. There's on my Pinky Bummer, Jasmine's sister, loves clothes, makeup, and her fiancé Tito. Her upcoming wedding is the climax of her life. Pinky Bummer, Jasmine's sister, loves clothes, makeup, and fiancé. Fiancé, det er forlovet. Fiancé, nej. Var det det? Havde vi ikke altid med? Please tell us about Jasminda. She's a girl who wants to play football. Selvom mange af eleverne i 9. sæt klarer sig godt i engelsk, er der stor faglig spredning i klassen. Jan Risvig mener, at nogle af de faktorer, som afgør, hvordan eleverne klarer sig i skolen, er deres baggrund og motivation. Hvorfor er I så ufokuseret, drenge? Hvorfor følger I ikke med? Jeg følger med. Okay. What kind of people live in Hounslow? Daha, find your book, please. Hvad? Find din bog. What does it say on page 66? I don't remember. You don't remember. Did you read it? Yes. You read it? Well, not carefully enough. What about the strong points of the film, Ellie? I haven't seen it. No, but you were supposed to read it. It's in your homework. I didn't do it. Hvor mange er det, der ikke har lavet deres hjemmearbejde? Okay, let's move on. Men man kan jo ikke lære noget, hvis man ikke har lyst til at lære. Og det er jo det, der er hele kernen i det her. Og det handler jo om, at elever skal jo gerne have en indre motivation. Og hvis de ikke har det, så er det svært. Og det er måske også det, vi tit oplever med de elever, vi ikke når. Det er, at hvis de ikke har nogen indre motivation, så er det svært. Og så skal der virkelig struktur til, for at sikre sig, at de får en lyst til at være med. Hvad skal vi nu? Turn to the questions on page 13. Forskellen i motivation er, at de kinesiske elever er topmotiverede for at yde en kæmpe indsats. Mens de danske elever, de er mere motiveret i retning af, at vi skal have det godt, og det skal være rart. Det er sjældent, at eleverne i klasse 13 møder uforberedt op til timerne og ikke har lavet deres lektier. Leo er en af de ambitiøse elever. Målet i fremtiden er en plads på et af de bedste universiteter i USA. Han har gjort sig umage for at lære engelsk. The mother and the daughters sent charity to the market with only a tiny piece of bread. On the way to the market, under the bridge, charity saw an old beggar. Wonderful, good. Leo er ikke kun drevet af sine egne ambitioner. Presset kommer også fra hans forældre. My parents don't have a high education, so they think that education can change everything. So they hope I can study well, better than them. A pathway has been cleared. It took a couple of days for the wheels to make it. Leo bor med sine forældre tæt på skolen. Han er enebarn, som næsten alle andre i sin klasse, og hans far har store forventninger til ham. 非常牛的公司进行工作。My father said that he hoped me to go into a very good university for studying, and after I finished the university, he hoped me to go to a very good company to work. Maybe it's a famous company. For example, Microsoft. Karate. Do you think that it's a kind of pressure on you that you shall have the best results? The good score and the bad score are all pressures for me. The good score will make me happy. In this way, it's of course a pressure. But the bad score will make me work harder. It's also a pressure.
because the failure is the mother of success, right? Kinesiske elever har en meget, meget stærkere motivation end de danske elever for, at nu skal de præstere. Og det kommer ind fra dem selv, fordi når de er på vej i skole om morgenen, så kan de se de personer, som altså ikke har fået noget uddannelse, der går og laver virkelig, virkelig lavstatusarbejde, mens de kan se dem, der har fået en uddannelse, de begynder at køre rundt i store biler. Desuden er der et meget stort pres for forældrene. De fleste forældre har kun ét barn, og der er ikke noget, der hedder pensionsordninger i Kina. Og det vil sige, at et forældrepars pension, det er, at det barn, de nu har, kan forsørge dem, når de bliver gamle. Og en forudsætning for, at man kan få en god alderdom, det er så også, at eleverne klarer sig godt i uddannelsessystemet og videre på arbejdsmarkedet. Så der er en kæmpe motivation. Desuden så gør det sig gældende, at kinesiske forældre og især bedsteforældre kan huske, hvordan det var at være fattige, hvordan det var under formand Mao. Og det gør også, at man siger, jamen nu er vi på vej frem. Vi har haft en vækst på 9% om året, og det skal vi blive ved med. Se, hvor meget vi har flyttet os i de sidste år, og det skyldes vores uddannelse. Så der er et helt anderledes motivationsniveau hos elever og forældre, end der er i Danmark, hvor man siger, at det går nok. Altså, det er jo gået fint hidtil, så det bliver nok også ved med at gå fint. He must have had a lot of medals for his military service. Well, not too many, in fact, and many people were quite angry about that because his first medal came from France, and that, of course, is quite unusual as he was British. Klasserne er stadig i gang med lytteøvelsen i engelsk. Og for første gang har de kinesiske elever alvorlige problemer. De forstår ikke, hvad der bliver sagt. Listen again and check your answers. Your grammar will 是一种尴尬的笑，因为听不懂。 It was very embarrassed time. 我们并不习惯这样快的语速，我们听得不是特别的明白。读的时候我只能看懂几个介词，还有平时我们用的人称什么的，剩下就很多很多陌生的单词，我无法理解。不是，我每次到那个每个阅读的第一个句子，哇，好有信心，听懂了，然后生词，没有。De fleste danske elever har til gengæld ingen problemer med lyttetesten. Jeg synes faktisk, den var overraskende fin. Jeg troede, jeg ville klare det dårligere. Det var forståeligt, og ja, det var nemt nok. Jeg tror, at engelsktesten den gik fint, hvis jeg gjorde det rigtigt i hvert fald. Det gik godt. Ja. Hvad skal jeg sige? At det var okay. Altså, det var ikke særlig svært, men det var heller ikke så nemt. Det var sådan lige sådan normalt niveau. Rita Mogensen er overrasket over, hvor stor forskellen mellem de to klasser er. Jeg er blevet positivt overrasket, fordi de danske elever har jo klaret sig over al forventning sammenlignet med de kinesiske. I gennemsnit havde de danske elever 71% rigtige svar, mens de kinesiske elever kun havde 29%. Jeg forventede, at danskerne måske ville, de danske elever ville ligge sådan cirka 10-20% over de kinesiske, men her det er jo over dobbelt så høj en score hos de danske elever som hos de kinesiske. Så det forbavsede mig, at der var så stor en forskel. De danske elever klarede sig altså over dobbelt så godt som de kinesiske elever i første halvdel af engelsktesten. Om kort tid er eleverne i 9. sæt færdige med folkeskolen. Målet efter 10 års obligatorisk skolegang er blandt andet, at eleverne er klar til videre uddannelse. Og i den danske folkeskolelov står der, at det skal ske i samarbejde med forældrene. Allan Hjortøj er skoleleder på Holme Skole. Jeg opfatter vores forældre i vores skolesystem som det, jeg kalder det vores 12. mænd. Det er dem, der kan gøre en forskel fra, at det går nogenlunde, til det går rigtig godt. En forældregruppe, der bakker op omkring skolen, som er aktiv og vil inddrages i de ting, som de kan blive inddraget i, det er af uvurderlig betydning for en klasses engagement og trivsel.
Forældre og elever fra 9. sæt er blevet inviteret til den sidste skole-hjem-samtale. Her skal lærerne blandt andet fortælle om elevernes faglige niveau, og om de vurderer dem parat til den uddannelse, de gerne vil ind på. Du er egentlig god til matematik. Men jeg vil gerne anbefale, at du tager det her ekstra år i 10. klasse, så man kan arbejde endnu mere målbevidst og komme endnu længere, fordi som Jan siger, det hjælper faktisk. Stefan er kommet sammen med sin mor. Han har diagnosen ADHD og har haft svært ved at koncentrere sig i timerne, og det er gået ud over hans faglige niveau. Vi synes jo alle sammen, at du er, som skriver, en sød og høflig dreng, som vi alle sammen rigtig godt kan lide. Det, som er, hvad skal man sige, dit problem, det er jo, at du har svært ved at koncentrere dig, ikke også, i ret lang tid ad gangen. Og man kan godt finde nogle ting, hvor du sådan føler, at du, eller det kan man se, at du engagerer dig, og du koncentrerer dig, og du gerne vil, og sådan. Men det er ikke ret lang tid ad gangen, du kan bevare den her koncentration. Og det kan vi så også se i forhold til det der med at få lavet lektierne. Hvad synes du er forskellen på det ansvar, du som hans mor har, og så det ansvar, lærerne eller skolen har? Altså, i øjeblikket der er det sådan, at skolen har, for mig i hvert fald, rigtig meget ansvar. Og det har jeg selvfølgelig også, at han kommer i skole, og han har sine bøger med og blyant. Jamen, det har været svært for Stefan at møde op klokken 8. Og det har det været. Og det er det, jeg også skriver. I og med, at vi har så mange danstimer, der ligger der om morgenen, så går det jo rigtig meget ud over dansktimerne. Jeg vil faktisk bare hellere dele det op. Hvordan det? Altså, nu har der været alt det her snak om man skulle lave på skolerne, og de skulle have flere timer, og det er jeg kun tilhænger af. Giv dem nogle flere timer i skolen, og så lad dem være, når de kommer hjem. Hvordan foregår det, når du laver lektier? Altså, sætter du dig... Det skal helst ikke være sammen med mig. Jeg tror, jeg har lavet lektier 10 gange i mit liv. Ja. Det der, han vil gerne være i lektiecafé, han vil gerne lave sammen med venner, men det bliver jo som regel noget fnider. Ja. Jeg synes, at lærerne på skolen, det er dem, der er mest egnet til og kvalificeret til at undervise ens børn. Det kunne være rigtig rart, hvis det var, at de ikke havde lektier, fordi når de så kommer hjem, børnene, så kan de have deres, altså så kan man som forældre opdrage dem og have sociale samvær med dem, eller tage dem ud, eller se et eller andet, i stedet for at sige, nu skal du lave lektier, du har matematik for, engelsk for, så skal vi spise, så skal du til håndbold, og det tror jeg ikke er godt. Jeg synes, det skal være professionelle folk, der lærer mit barn de ting. Det er jo lang tid, jeg har gået i skole, så det kan godt være svært at skal hjælpe med noget, som man ikke selv er god til. Ja, men det er jo også det, vi kan se, altså der bliver jo ikke afleveret, og du har, jeg ved ikke, har du fået læst den bog, I skulle læse? Nej, da jeg fandt ud af, hvad den handlede om, så tænkte jeg ikke længere prøve. Det er jo et problem, og det har jo været et problem al den tid, du har gået i skole også. Ja. Længden på elevernes skoledag har været debatteret i regeringens udkast til en ny skolereform. Og Niels Egelund mener, at hjælp til lektier er et argument for flere timer i folkeskolen. Bare det, at elever for eksempel kunne slippe for at skulle have lektier for hjemme, når vi taler om danske elever, vil være en stor hjælp. Fordi dem, der får hjælp til deres lektier hjemme, kvalificeret hjælp, det er de stærke elever med den stærke baggrund. Og dem, der ikke kan få hjælp hjemme, det er de modsatte. Og det vil sige, at vi giver faktisk de svage elever et ekstra handicap ved at give hjemmearbejde. Skal danske elever gå i skole 12 timer om dagen, ligesom i Kina? Nej, det skal danske skoleelever altså ikke. Og vi får heller aldrig nogensinde danske skoleelever til at gøre det. Altså, når man gør det i Kina, så er det, fordi man er i en helt anden situation. Jeg har i øvrigt hørt, at der er nogle områder i Kina, hvor eleverne også begynder at nægte. For der har man også fået så stor velstand, så man vil også bruge sit liv på andet end at gå i skole. Man vil også bruge sit liv på noget andet end at arbejde. Og det tror jeg bestemt, at vi skal respektere, at sådan er grundvilkårene i Danmark. I klasse 13 i Kina afslutter eleverne også snart 9. klasse. Og selvom forældrene har høje ambitioner på deres børns vegne, er de bekymrede for mængden af lektier, der skal laves ud over de 12 timer, de går i skole. Lillis far og nogle af de andre forældre er mødt op for at tale med klasselæreren. 后来我就发现这个张拓吧，他每天那个睡得挺晚，12点左右，
我感觉还可以，但是他白天总是困。刚才我爬门看了一眼。赵老师说以前作业特有进步啊，是挺有进步，就是说基本上作业现在都能完成。也就是靠着这个作业吧，能把他这个把时间给占上。没招的，就是告诉他妈妈咋的，4点钟就给他叫起来，然后开始补作业、写作业。有时候孩子回家比较晚了，要做作业时间比较长。如果要想完成作业，可能就要贪晚，很贪晚，第二天效果也不好。是不是能老师包括各个老师说，给孩子一定的宽裕度，就是这个作业，假如说今天没有按时完成，或者是完成的一半，是不是老师就是从引导的角度说也会了，也可以说少做一些，这样呢就给孩子自由度。你的意思是不留重复性作业？对，我们学校一直强调的也是不留重复性作业，但咱们班孩子，你必须得针对孩子情况，就是咱们所谓的好学生，从语文考察来看，字音字形，他都不能说每次都保证前面的基础全得分，所以咱们家长的标准是什么？我觉得你现在得说，你见我孩子会到什么程度，咱家长能保证说字音字形、语文就绝对不能留，他一定他就能得满分吗？这事儿谁都不敢说，但是家长的建议就是说什么呢？因为现在出现什么情况，我就感觉哈，咱们家长有的时候也是挺矛盾的。一方面希望孩子出成绩，一方面又怕孩子累到。这边你要出成绩，那边还不需要老师说这样的去这种训练，但是事关孩子说中考，那是一个非常重要的转折点。Hans Solé er skoleleder på Harbin nummer 69 og erkender, at der er et stort pres på de kinesiske elever. Maybe some Danish viewers would call it not very human that the students must attend school from 7:30 until 7 o'clock. 改革开放到现在，咱们国家就中国的教学体制，其实有了明显的改变。就是你这么说，丹麦和西方的教育体制，我们很多地方也逐渐在借鉴。要想扭转现在中国学生就课业负担比较重，我个人认为啊，根本的原因，根本的那个方法就是逐渐的改变。Nu skal eleverne i Danmark og Kina i gang med sidste del af engelsktesten, som er en læsetest og en test i sprog og sprogbrug. Der håber jeg i hvert fald, at de danske elever vil klare sig bedre end de kinesiske, men jeg er ikke sådan 100% sikker. Læsetesten består af 8 forskellige tekster, hvor eleverne skal afkrydse de rigtige svar. I sprogbrugstesten skal eleverne dels indsætte manglende ord i en tekst, og derudover finde 10 fejl og skrive det rigtige ord. Eleverne har 30 minutter til at besvare den sidste del af testen. Hvad er en familie? Det er en gruppe personer, hvor der er en mor, en far og nogle børn. 家应该是一个非常幸福、非常美满的字眼。我认为家就是如果我在非常累和非常难受、心里感到难过的时候，第一个能想到的地方就是家。En familie, det er far, mor og børn. Altså farmor, farforældre derinde. 家庭应该是个和睦的，家里头的人互相关心，并且友好，有问题的、有困难的时候大家互相帮助。Venner for eksempel, det er også en familie. 和谐的。Hvordan skal man forklare det? 你的家人，你的爸爸妈妈，然后当你就像一个避风港一样，当你遇到困难的时候，家庭是你最值得依赖的一个地方。Kød og blod, sammenhold. En familie, det er, når der er mennesker, der bor sammen og holder af hinanden. Man taler altså i 5 minutter. Jada, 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 bla, bla, bla. Og når man har gjort det, så kan det være, at sensor eller jeg har lyst til at stille et spørgsmål. Altså, kravene er meget høje. Forstået hvordan? Forstået hvordan... Altså, indholdet. Til indholdet? Der er stor opmærksomhed på, at danske unge kommer videre i uddannelsessystemet efter 9. klasse. Målet er, at 95% af en ungdomsårgang skal have en ungdomsuddannelse.
Det er det absolut største mål, der er for folkeskolen. Det er, at den kan få sine elever videre i et uddannelsesforløb. Det har stået i folkeskoleloven siden 2006. Og det er utrolig vigtigt, fordi man kan ikke længere klare sig med kun folkeskolen. Det kan man ikke. Der er ikke job til personer længere, der kun har folkeskolen. Der skal noget mere til. Jeg er ikke godt med i timerne. Der er det jo fuldstændig det samme, som Kirsten siger, ikke? Du sejler i timerne. Men jeg tror, det begynder at gå lidt op for Stefan, at det er 10. klasse nu. Ja. Han fik lidt et chok, tror jeg. Ja. Det er også, jeg tænker også i forhold til engelsk. Det betyder meget, at man følger med i skolen. Og når man er mindre, så tænker man, nej, det gør ikke noget. Jeg er bare lille og sådan. Men så lige pludselig så står du i 9. klasse, ved kun halvdelen, hvad de andre ved, og så tænker du, fuck, om et halvt år, så skal jeg til eksamen. Og så er jeg næsten alene i verden, altså i teorien. Så er det jo bare mig imod alt, hvad jeg vil. Så. Det er jo realistisk at sætte sig et mål for noget, man vil nå. Ja. Og hvad er det så, Stefan? Jeg skal have 7 gennemsnit, så jeg kan komme ind på min uddannelse. Men hvor er det godt at høre, at du selv har nogle mål. Altså, at du selv har tænkt over, hvad det er, du gerne vil. Det er rigtig godt. Fordi nu er der garanteret nogle lærere, der i de sidste 9 år har sagt til dig, hvad du skulle, og hvad dine mål skulle være, ikke også? Men det er enormt svært at nå dem, hvis man ikke selv er med på den. Ja, prøv lige at være stille. Hvem snakker? Thomas er en af de elever i 9. sæt, som gerne vil på gymnasiet efter 10. klasse. Han opfylder nemt adgangskravene, så han har svært ved at se ideen i at gøre en ekstra indsats for at få endnu højere karakterer. Og det kniber med at bevare motivationen. Hvad skal vi lære det for? Jeg skrev, at jeg kan mærke, at du gerne vil opnå et godt resultat. Og det gør du jo også. Du opnår gode resultater. Men jeg kan også se på dig en gang imellem, at så kan du simpelthen ikke. Altså, så kan du ikke bevare sådan gejsten. Altså, du er nødt til at blive ved med at kæmpe lidt for at bevare de her 10-taller. Og dermed mener jeg, at du er nødt til at markere. Fordi når du siger noget, så siger du noget fornuftigt. Det er bare ikke altid, du lige sådan orker det. Eller, nej, det kan også ske. Hvis man har høje karakterer, og man ikke laver uro hele tiden, så synes jeg ikke, at man skal behøves arbejde mega meget hårdere. Hvis de kommende karakterer får, hvis jeg alligevel kan bruge dem til noget som helst, kan jeg lige så godt arbejde meget hårdere i 10. klasse, hvor jeg så kan bruge karaktererne til noget. Fordi jeg kan ikke bruge den næste standpunkt til noget. Jeg kan heller ikke bruge afgangsprøven til noget som helst. Det ser fedt ud at have en afgangsprøve, hvor der står 12, 12, 12, 12, 12, men jeg kan ikke bruge det til noget. Så derfor vælger du at lade være? Ja, derfor vælger jeg simpelthen at lade være. Der findes nok elever, tror jeg, som sidder og tænker, at jeg skal være ingeniør, læge, whatever. Og det er det, der gør, at nu er jeg nødt til at tage mig sammen og læse. Jeg tror egentlig ikke, det er så meget, det er det, der driver dem. Jeg tror bare, flertallet af dem, det tror jeg først i gymnasiet, det begynder at spille ind for dem, at de skal nå det der snit og kæmpe for det. Og jeg vil sige, vi taler også lidt imod, at altså, jeg mener, hvis man får 10 i alle fag, så behøver man ikke at få det dårligt, hvor man ikke får 12. Altså det, hvis man kan, der kan man tidsnok stresse over sin karakter. Men du skal på efterskole næste år? Jeg skal, eller 10. klasse? Ja. Jo. Der spiller noget musik. Sammen med Martin? Eller? Sammen med Martin, ja. Nå. Skal I så sidde sammen derinde også? Ja. Kineserne vil jo nok sige, det er spild af tid. Ja, det vil det nok. Men kineserne er vel også meget mere sådan, at man skal have en hurtig og god og ekstremt høj uddannelse. Og jo hurtigere man kommer ud på arbejdsmarkedet, jo bedre, tænker de nok også. Og det tænker jeg selvfølgelig også, men jeg tænker også, at man skal ikke sidde og arbejde og studere og læse hele tiden, fordi så bliver der ikke andet end bare det i ens liv, og det gider jeg ikke. Mit liv, det skal kun være at arbejde og læse og studere og arbejde og læse, studere osv. I klasse 13 i Kina er der til gengæld pres på eleverne. Bagerst i klasselokalet hænger der en tavle, hvor deres standpunktskarakterer bliver skrevet ind 1 gang om måneden. Forældrene mener, det motiverer eleverne. Jo højere karakterer de får, desto bedre gymnasium kan de søge ind på. Make a sentence, just a sentence, by using day and night. We play computer games day and night. Oh, you play computer games. Lili skal have de højeste karakterer, hvis hun skal nå sit mål. Hun stræber nemlig efter det bedste gymnasium i Harbin.
经常复习，我觉得我只要通过不断努力是可以达到的。再见。Klokken er 7:10, og Lillys far holder uden for skolen. Der er gået 12 timer siden han afleverede hende, og nu er han kommet for at tage hende med hjem igen. Let's go home. A good day. 不过今天有好多东西要写，好多东西就是很麻烦。A lot of homework. 你可以用中文吗？你可以选择一些，就是说，会的就可以不用写了，不会的嘛就一定要搞懂。还行，就是不算太多，就是比较麻烦。还有就是那个像那个日记的那个玩意儿太讨厌了。啊。所以说你不要因为这个事情小就不做了，或者说觉得做的没意思。实际上越小的事情，就看出一个人能否做得更好一些。我知道了，就是很麻烦，还得写得好一点啊。哎呀，好麻烦啊！我就是我旁边那人说嘛，就在今天作业得写好几个小时，就得写3个小时。我说我时间肯定要比他长嘛，他写的比我写的还多。你可以说一些好的嘛，因为咱说的这些他也。来了。因为我们的工作很多就是在外面，每天做不同的事情，我们的乐趣很多。他呢做的一件事情呢就是学习，所以说而且他要按时完成老师交给的各项工作，所以说他时间比我们要紧张，每天的时间安排得满满的，就像一个政治人物似的，每天的时间不是他自己的，而我们的很多时间是我们自己的，所以我们不忙。行，这个好。How much time do you have for yourself during the day? 有1个小时左右吧。属于他的未来，因为他现在所做的一切都是他为他的未来的更好的发展、更好的生活做准备。我对我的姑娘最高的期望就是说，首先她是一个快乐的人，享受自己的生活。Men set med danske øjne er der nogle år til, at Lily kan nyde livet. Vi er på Harbin nummer 3. Det er det gymnasium, Lily stræber efter at komme ind på. Harbin nummer 3 er et elitegymnasium, og der er skruet op for kravene til de unge. Det er det bedste gymnasium i provinsen, og er kendt for at få elever ind på de fineste universiteter i Kina, i England og i USA. 今天监操大家表现得很不错啊！首先，对以下班级提出表扬。从集合方面，以下班级集合的速度非常快，13班、7班、5班。De første 14 dage af 1.G bærer eleverne militæruniform og modtager militærtræning, så de kan lære af soldatens discipliner. 第二，我们所有同学，尤其在行进过程当中的摆臂，一定要有力。第三，我们的口号声啊，还应该再洪亮一些。刚才说了，要让我们的声音传遍世界。Harbin nummer 3 er en kostskole. Eleverne bor på sovesale. Drenge og piger sover på hver sin afdeling, og det er ikke tilladt at være kærester. Drengen Jijachi kommer fra et fattigt landområde og går i skolens fattigklasse. Hans skoleophold er betalt af regeringen, og forældrene forventer meget af deres søn. 他告诉我，如果
他告诉我，如果想要进步的话，知识就是不可或缺的。Hello, I'm Angela. Angela er tidligere elev fra Harbin nummer 69 og bor sammen med 5 andre piger på pigernes sovesal. I want to put my study for the first things I should do. Dagen på et kinesisk gymnasium starter tidligt. Klokken 7 serveres der morgenmad i den store fælles kantine. Herefter starter eleverne med selvstudier og laver lektier, inden formiddagstimerne sætter ind. Hej, 上课。Fra 20 minutter i 9 til klokken 9:15 er der kinesisk og engelsk, og herefter er der fælles march i skolegården, inspireret af de første 14 dages soldatertræning. Jijiaqi er flagbærer. En særlig ære, som kun de flittigste elever gør sig fortjent til. Efter morgenøvelserne er der igen 2 lektioner i matematik og politik, inden frokost, powernap og selvstudier. 我希望有朝一日能够进入班级的前5名，那样的话我就可以，那样的话我的成绩就足够考取我理想的大学，然后实现我的梦想。 It's 6 o'clock. My math class is finished, and I feel a little tired, but I'm really happy. Resten af dagen går med flere timer og selvstudier indtil klokken 9:30, hvor eleverne går tilbage på sovesalene efter en 15 timers lang skoledag. Are you tired now? A little. Presset på eleverne er stort. Jijiaqi ved, at han kan forbedre sine forældres sociale status, hvis han klarer sig godt. Men han kender også konsekvenserne, hvis ikke han gør, hvad der forventes af ham. Især mærker han presset fra sin far. He is very serious. 在学习和娱乐方面，他都对我比较严格。 What if you don't study all the time? What will he do then? He will punish me. 他会打我。你们是？这道题选，这道题放第2个里。 厉害。第一个是 A C， 然后第2个是 B 到 H， 最后是 J。 Why do you think that your father beats you if you don't study that hard? 因为我的父亲希望我有一个好的成绩，他不愿意看到我不学习，所以他会去打我。你们跟着唱啊！唱哪儿的？听。 Når alle elever ligger i deres køjesenge, sætter vagten hængelåsen på døren. Og på slaget 10:30 slukker lyset på sovesalene. Om få timer står Jijiaqi op igen for at forberede sig til endnu en skoledag. Det er denne gymnasietilværelse, Lily kan se frem til, når hun afslutter 9. klasse, hvis hendes karakterer rækker til en plads på Harbin nummer 3. But don't you think that Lily sometimes feel a great pressure? 有的，因为我们的教育它也是这样说，就是要做好每一件事情，不论你结果如何，只是这个过程很重要。但是他对自己的结果要求很完美。 Eleverne er færdige med læsetesten.
De kinesiske elever er især optaget af, hvor svær testen var for dem. 那你们平时，哎，那我现在问你们个问题，你们平时那个考试从初一到初四都是我读的，然后你回忆你平时的听力是不是都是满分？广播太差了，我们每次都考试。音效没这么好。这种考试对我们来说意义是非常大的，让我们知道了自己学的英语只是真正英语的一些皮毛而已。Hvem tror du vinder, jer eller kineserne? Det er svært at sige, men jeg håber da på, at vi klarer os bedst, men det må vi jo se. Jeg tror, vi har klaret det måske en del bedre, fordi hver gang jeg ser tv og sådan noget, hvor der er kineser med, så lyder det som, de slet ikke kan finde ud af at snakke engelsk. Læsetesten og testen i sprog og sprogbrug er ikke helt så svær for de kinesiske elever, men resultatet viser det samme som lyttetesten. De danske elever klarer sig markant bedre end de kinesiske. Samlet set har de danske elever en rigtighedsscore på 61%, mens de kinesiske elever har en rigtighedsscore på 29%. Det samlede resultat, det er, at de danske elever, de klarer sig over dobbelt så godt som de kinesiske elever. I hvert fald i de færdigheder, som vi har prøvet her i testen. Jamen, det synes jeg, det er rigtig glædeligt. Men det er også, fordi jeg har sådan en god lærer. Det synes jeg er rigtig flot, og det er dejligt. Jeg tror også, i forhold til lytteøvelsen, det er måske den, der egentlig kunne være det største forskel på, fordi de er vant til at høre mere tale engelsk. Og de er også vant til at tale mere engelsk med hinanden i timerne. Vi har nu afsluttet vores testeksperiment i de 2 klasser. Samlet set har eleverne i klasse 13 klaret sig bedre end 9. sæt i 4 ud af de 5 færdigheder, vi har testet dem i. I læsetesten vandt kineserne kun knebent. De bedste danske elever klarede sig bedre end de kinesiske, men 15-20% læser ikke på 9. klasses niveau og trak gennemsnittet ned. I matematik klarede den kinesiske klasse sig 3 gange så godt som den danske. I samarbejde vandt de kinesiske elever, fordi de fokuserede mere målrettet på opgaven, og i kreativitet, fordi de var bedre til at tænke originalt. Engelsk er det eneste fag, hvor den danske klasse klarer sig bedre. Hvad kan vi bruge sådan et resultat til, om end det er et lille studie, vi har lavet? De her resultater kan vi bruge til at sige, at der er altså en række områder, hvor vi ikke er gode nok, og hvor vi bliver overhalet i de kommende år. Og det kan vise sig at blive temmelig katastrofalt. Kan en dansk 9. klasse konkurrere med en kinesisk 9. klasse i fremtiden? Nej. Ikke med mindre vi sadler helt om. Det må vi erkende, at det kan vi ikke. Der er for lidt engagement, der er for lidt motivation, og der er for lidt arbejdsindsats. Sådan er det. Skal en dansk 9. klasse frygte en kinesisk 9. klasse i kampen om de internationale jobs? Det tror jeg nok, vi skal. Men vi skal tænke os rigtig godt om, og så skal vi dyrke de styrkesider, vi har i det danske samfund. Vi har faktisk noget, der er helt unikt i den nordiske uddannelsestradition. Vi oplever meget tit, når danske elever tager ud af folkeskolen og måske tager noget, der svarer til 10. klasse i udlandet, så klarer de sig rigtig godt. Og det er jo ikke, fordi de er gode til det sprog, de nu kommer ud til, men det er faktisk, fordi de har lært at sætte deres kundskaber i spil. De har lært at forholde sig til andre mennesker og blive en del af et fællesskab osv. Og det er meget mere uhåndterligt end et eller andet tal på 503 i en PISA-undersøgelse. Men jeg tror i virkeligheden, det er her, vi skal vinde i den internationale konkurrence. Hej 9. klasse. Hej. Sikke mange i jer. Vores sammenligning af de 2 9. klasser har synliggjort markante forskelle mellem de 2 skolekulturer i Harbin og Holme. Må jeg lige få jeres opmærksomhed, David? Vi har blandt andet sat fokus på disciplinen, presset fra forældrene og skoledagens længde. Skal vi gøre, ligesom de gør i Kina? Vi skal absolut ikke gøre, som de gør i Kina, fordi man kan ikke bare skifte om til en anderledes kultur og tradition, og det er så milevidt forskelligt fra hinanden, så vi kan ikke switche rundt. Men der er ting, vi kan lære. Det vi først og fremmest kan lære, det er respekten for det at lære.
respekten for læreren og respekten for hinanden. Fordi der har vi altså alt for meget disrespekt, alt for meget uro, alt for meget brok og snak i dansk skolekultur. Vi spilder en masse tid på det. Det gør de ikke i Kina. Jeg tror ikke, at vi kan lære frygtelig meget af Kina, fordi kulturen er så forskellig, og uddannelse er kultur. Vi kan ikke kopiere hinanden. Vi kan inspirere hinanden. Jeg tror stadigvæk på mangfoldigheden i den danske folkeskole. Vi skal lære hinanden. Vi skal hele tiden have den målsætning og gøre det bedre. Og vi skal også kunne korrigere kursen, hvis det viser sig, at det, vi har valgt, er forkert. Men vi må aldrig begynde med sådan standardløsninger, fordi så mister vi den dynamik, der er nødvendig for at skabe de kompetencer, som fremtidens unge har brug for. De fleste elever i begge 9. klasser ønsker en ungdomsuddannelse efter folkeskolen. I klasse 13 i Kina søger 52 elever direkte videre på gymnasiet. Kun 2 elever vælger teknisk skole. I 9. sæt søger 8 elever direkte videre på gymnasiet. 22 elever skal først i 10. klasse og på efterskole. Jeg har planer om, at jeg skal i 10. Men jeg ved ikke, hvilken skole. Efter 10. så vil jeg meget gerne gymnasiet. Jeg skal på Marselisborg og have samfundsfag og biologi og matematik. Så det er det, jeg håber på. Hvis du ville, kunne du så godt gå i gymnasiet nu? Det kunne jeg nok godt, hvis jeg tog mig meget sammen, men jeg tager 10. med også. Altså personligt, for jeg synes, det var spild af tid, hvis man var klar over alt det der. Men det er jo deres egen valg. Altså jeg synes, at det der ekstra år 10. Altså, hvis det var et halvt år, ville det måske være lidt okay, men et helt år, det vil jeg ikke spille. Men ja, eftersom jeg ikke ved, hvad jeg vil, så synes jeg bare, så er det federe med et år på efterskole og lige få det tænkt igennem der og få lavet noget sport og slappe af og så videre. Altså hvis jeg ville, så kunne jeg nok godt søge ind på gymnasiet og komme ind på STX nu her. Det tror jeg godt, jeg ville. Eller kunne, hvis jeg ville. Men det har jeg ikke lyst til, fordi at jeg har hørt fra min storebror, jeg har hørt fra en masse andre af mine venner, jeg kender, der er gået på en 10. musikklasse, at det var det fedeste år i deres liv. Vi kigger herhen alle sammen. Hvad tænker du om dem, der siger, at kineserne kommer? Jeg tror, jeg er enig med dem. Jamen, de kommer jo, kineserne. Altså, men med jobs, ikke? Altså, at kineser kommer måske og tager nogle jobs fra dem. Så derfor skal de op på mærkerne. De skal jo kunne noget, de danske børn. Jamen, vi skal opfunde en kold fusion eller andet. Fordi vi skal lave et eller andet banebrydende, og vi skal fortsætte som verdens glædeste folk. Det var rådene til os alle sammen fra Thomas. Hvad er dit råd, når det gælder den danske skole? Giv os det på dr.dk/Kina. Nu fortsætter vi på stranden. Det her, ikke? Det er psykopat langt ude. Christine Feldhaus er ude i minus 15 grader. Hey, vi er ude at plukke tang. Hvordan fanden gør man? Det er læ, sådan en undervandslæ. Christine tykker tang, og det er So Fucking Special om lidt. Nu tilbage til 9. sæt, som klarede sig godt i dag, men i de 3 foregående